at like alle mine film ude på YouTube med min lille søde lille hundevalp Bølle. Og så vil jeg blive rigtig glad, hvis I gør det med det samme, når I får tid til det. Og jeg mener med det samme, når I får tid til det. Au, det gør altså ondt, Bølle. Du bed mor. Nej, Bølle. Du skal passe på, Louis. Han ned. Kan jeg godt finde på at tage det? Ja. Ja, det er. Yeah.